præcis analyse på vores målgruppe. Kigger man på Minerva-modellen, er vi i det grønmoderne fællesskabsorienterede segment. Vi har valgt Lone på 42 år, som bor i Hørsholm med hendes mand og 2 døtre på henholdsvis 8 og 11 år. Lone hun arbejder som socialrådgiver i kommunen, og bag så har hun en akademisk uddannelse. I fritiden elsker hun at gå i teateret med sin mand, og i biografen og på café med veninderne. En normal hverdag for Lone lyder følgende. Lone står op 6:30 for at gøre sig selv og børnene klar. Så smører hun en sund og nærende madpakke til sine børn, gerne med overvægt af økologiske varer. 8:00 kører Lone børnene i skole, og på vej ud af døren hopper hun i sine behagelige, lækre ekosandaler og går med børnene ud til familiens dieseldrevet Skoda Fiesta, der holder i carporten til det hvide parcelhus. Når børnene er sat af i skole, kører Lone videre på arbejde. Når vi når 5-tiden, har Lone fri, men på vej hjem fra arbejde kører hun lige forbi Superbest og handler ind til aftensmaden. I køkkenet gør hun sig umage, og radioen er altid tændt, hvor lækre jazztoner de fylder køkkenet med god stemning. Selvom hun er gået meget på arbejde, generer det hende ikke, at hun skal stå i køkkenet længere tid, fordi hendes ekosandaler har taget sig godt af hendes fødder og giver hende mere overskud i hverdagen til at være aktiv. Behov. Lone har ifølge psykologen Abraham Maslow en række behov, der er opstillet i pyramideform, som vi ser på billedet. I pyramiden skal behovet i bunden tilfredsstilles, før man stræber efter at tilfredsstille behov højere oppe i pyramiden. Lone er på udkig efter et par nye sandaler, som både dækker behovet for tryghed og sikkerhed, samt behovet længere oppe, præstations- eller ego-behovet. Hun dækker begge behov, eftersom hun har brug for fodtøj, der kan beskytte hendes fødder for overbelastning, og som samtidig er behagelige og sunde for fødderne. Men også præstationsbehovet, da hun går op i kvaliteten på fodtøjet og ønsker at skabe anerkendelse ved at bære en sko fra ego. Beslutningsprocessen. Eko-sko. Problemerkendelse. Det er sommer, og Lone har gennem den seneste tid manglet nye sandaler. Hun har endelig fået taget initiativ til at tage en tur i Lyngby Storcenter, og har også fået sin veninde Gitte til at tage med. Informationssøgning. Nu er de kommet ned i centret, hvor Lone og Gitte skal finde de sandaler, som passer bedst til Lone. De starter med at gå i Eko, som er en af Lones favoritskomærker. De finder forskellige alternativer, som kan være en mulighed for Lone, men hun er bare ikke helt sikker. Så derfor går de videre til Pau-sko og ser, hvad de har at byde på. Vurdering af alternativer. Både i Eko-butikken og i Pau-sko finder de nogle sandaler, som Lone kunne bruge. Men Lone har ikke brug for 2 sandaler. Lone og Gitte de sætter sig derfor ned og snakker frem og tilbage om, hvilke sko Lone vil blive gladest for i længden. Købsbeslutningen. Endelig fik Lone taget beslutningen om, at det var de sandaler, hun så i Eko-butikken, som hun ville have. Derfor går Lone og Gitte tilbage i Eko-butikken for at købe de sandaler, som de havde set på. Med hensyn til købstypen, så er det et overvejelseskøb, da hun først har besluttet sig at købe dette produkt, efter at have overvejet en masse andre billigere produkter som alternativ. Køberoller. Initiativtageren er Gitte, da hun foreslår at Lone hun skal købe sandalerne. Konsumenten, det er Lene, da det er hende, der bruger produktet. Disponenten er i den her forbindelse også Lone, da det er hende, der træffer beslutningen om at købe produktet. Og influenterne er ekspedienten og Lones veninde Gitte, da de påvirker hende til at købe sandalerne, og har derved en vis indflydelse på, om Lone hun køber sandalerne eller ej. Og så køber han selvfølgelig Lone. Købsmotiv. Lene bruger det funktionelle købsmotiv ved at købe et godt fodformet fodtøj i skind, sådan at hendes fødder de kan ånde, hvilket må siges at være meget fornuftigt. Men hun bruger også det sociale købsmotiv, Veblen, da det er et dyrere mærke, hun benytter.
høj pris, det signalerer jo ofte god kvalitet, og så kan hun desuden også have god samvittighed, når hun køber det, da Eko de støtter op om Kære, sådan at skoene de er syet under ordentlige forhold.